Hej og velkommen til gatewayfi.com. I dag vil jeg vise, hvordan man opretter en ekstra konto ind under sin allerede eksisterende konto. Man starter med at gå op i toppen af menuen til venstre. Her får man et overblik over alle de konti, man har oprettet. Som I kan se, har jeg allerede en, og jeg går op og trykker på Create Account. Når man trykker Create Account, får man en form, man skal fylde ud. Her skal udfyldes kontonavn, navn på ejeren af virksomheden, virksomhedens navn, adresse og andre virksomhedsoplysninger. Ideen med at kunne oprette flere konti på denne måde er, at hvis man som virksomhed håndterer afsendelse af sms'er for andre virksomheder, så kan man sørge for, at overblikket for hver virksomhed, man sender for, bliver delt op, og fakturering kan skilles ad for hver virksomhed. Det giver også mulighed for, at hver konto kan få adgang fra virksomhedernes egne medarbejdere, så de kan se dashboardet. Hvis du har brug for yderligere hjælp, kan du skrive vores live chat. Du kan se vores øvrige videoer, eller du kan tjekke vores hjemmeside, hvor du også kan finde et link til vores dokumentation, som kan hjælpe dig igennem alt, der har med gatewayfi at gøre.